Det startede egentlig bare med, at jeg skulle fylde et tomrum ud. Det er ligesom, da man var barn. Jo flere gange man fortalte sine forældre den samme løgn, jo mere begyndte man selv at tro på det. I want a Sunday kind of love. A love to last past Saturday night. And I'd like to know it's more than love at first sight. And I want a Sunday kind of love. Oh yeah, yeah. I want a love that's on the square. Can't seem to find somebody, someone to care. Jeg er også glad for at komme. Maden ser rigtig godt ud. Godt, du synes det. Jeg har noget specielt til dig. Desuden så har jeg også en lille gave til dig. Det er bare sådan en lille ting, ikke? Du skal ikke tænke for meget over det. Det er noget specielt. Ej, hvor er den flot. Har du virkelig købt den til mig? Vil du ikke give mig den på? Jo, selvfølgelig. Tusind tak. Men hvad er det så, du har lavet? Jeg har lavet lidt forskellige forårssalater, som jeg ved, at du vil kunne lide. Den ene har lime, og den anden den har æble. Kunne du tænke dig at smage den? Lækker. Ja, gerne. Ja. Så starter vi lige lidt med æblen her. Jeg tænker, at vi... Jeg håber, at du kan lide det. Ej, det ser godt ud. Sådan der. Vil du have lidt mere, eller hvordan? Nej, det er fint. Okay. Vil du række mig nogle vindruer, måske? Ja, selvfølgelig. Værsgo. Det ser rigtig lækkert ud. Skal du ikke have noget mad? Nogle vindruer måske? Hvorfor skulle I det? Fordi vi spiser middag sammen. Mm. Hvorfor skulle jeg have noget mad? Men er du ikke sulten? Mm. Det er jo til dig. Men har du ikke lavet det til os begge to? Jeg elsker dig så meget, så det er bare sådan, det hele er bare til dig jo. De siger til mig, at hun ikke findes. Og hun bare er en illusion. Et spejlbillede af mig selv. Men jeg ved, hun er virkelig. Jeg elsker hende. Og jeg ved, hun også elsker mig. Hun gør mit liv værd at leve. Nu er jeg her. De har fanget mig, lukket mig inde. De har taget hende fra mig.